Der var engang en forfatter. Han hed Hans Christian Andersen og var født i Odenses fattige gader i 1805. I en meget ung alder flyttede H.C. Andersen til København for at prøve at udfolde sig på mange forskellige måder. For eksempel som danser, sanger og skuespiller. Men så var det sådan, at kong Erik, han kom aldrig nogensinde tilbage til slottet. Han var nemlig blevet dræbt. Først da han forsøger sig som dramatiker, får han succes og bliver kontaktet af det kongelige teaters censor, Rahbek. Det fine borgerskab, som H.C. Andersen så inderligt drømte om, får han nu mulighed for at komme indenfor i. H.C. Andersen var en meget produktiv forfatter, og gennem alle sine værker, der kom han ud med sine undertrykte følelser, som især involverede ensomhed over, at han levede et meget ensomt liv. Og det var gældende for alle hans værker, at de var meget gennemarbejdede, og de var fyldt med morale, sarkasme, humor og symbolik. Og i hans værker, der satte han spørgsmålstegn ved samfundet, og for et syn på hinanden og livet. Og han fik især succes med det her i sine eventyr, og det var også der, han fik plads til at udvikle sig mest. H.C. Andersen var en berejst mand, og dette resulterer i mange af hans rejseskildringer. At rejse er at leve. Han får tilskud til disse rejser, da han bliver mere populær og kendt i Danmark. Rejseskildringer var sammen med digte og eventyr noget af H.C. Andersens mest kendte. Anerkendte. Alle disse bar præg af romantismen og hans eget liv i den forstand. Romantismen er kendt som en periode, hvor man i modsætning til romantikken også begyndte at tage nogle af de mørke sider frem og se de mørke sider i mennesker. Og man begyndte at belyse nogle modsætninger, som for eksempel mørk og lys og god og ond. Og det ser man også i H.C. Andersens tekster. Så altså, H.C. Andersen lavede dramaer, eventyr, digte og rejseskildringer, ikke om? Jo, det er helt rigtigt. Ja. Dette var en smule om vores ven H.C. Andersen. Og til slut, vil du sige noget? Jamen, jeg vil bare anbefale jer at læse mine eventyr, fordi de beskriver mit liv rigtig godt, så hvis I vil vide mere, end I forvejen har fået at vide, så læs mine eventyr. Ja, og vi har faktisk også lige et lille nummer, vi gerne vil spille her til sidst, som er Shubidua, der har lavet det, ikke sandt? Det er rigtigt. Ja, det kommer her. Jeg blev født i en anden gård. Da jeg kom ud, blev der landesorg. Det første jeg så var flaget på halve, men at være en anden, det skulle blive mit kald. Jeg var den største ælling i byen. Grim, grå, ja, et kedeligt syn. Og alle mor stirrede på mig og sagde, du skulle have været en æggekage.